aktie det her, mand. Så er det på søndag, vi har markedet i Haderslev. Og prøv at se, hvad vi har fået. Vi har fået sponsorgaver. Og det er til børnene. Børnene kan vinde det. Og hvad kan de vinde, Matti? Hvad har du, for eksempel? For eksempel en vatpindbamse. Vatpindbamse. Og den har været 40 cm. Ja. What, man? Så skal man bare lige have det rigtige nummer, så vinder man den. Ej, hvor er det cool. Hvad er der mere? Hvad er der mere? Topgårdtaske. Ej, topgårdtaske. Sådan en skoletaske. Og indeni, der er der pipsfigurer. Så har vi pipsfigurer, og det er også til nogle heldige vinder. Ja, det er altså, hvis man får numrene, så vinder man altså de her ting. Hvad har vi mere? Har vi andet? En stor monkeybamse. Monkeybamsen. What? På 60 cm. 60 cm. Det er jo faktisk den ret store, altså godt nok lige bortset fra den bagved her, men ellers, så er den jo mega stor. Det er jo mega fede gevinster, og hvordan er det lige, man vinder dem? Jo, det er det her med, at så får man nummer. Når du kommer her på søndag til vores marked i Haderslev, og faktisk også den 23. i Varde, fordi det er vores afslutningsmarked her for i år, så kan du faktisk få nummer til dine børn. Det gør du ud i entréen, og de koster jo ikke noget med. Så helt op til 14 år, så er de bare gratis. Så dem synes vi, tager børnene med på markedet her på søndag. Og det er i Haderslev, eller den 23. i Varde. Fordi du kan vinde alverdens lækre, sponsorerede ting her. Hvad har vi her? Hvad er det, Matti? Hvad er det? Det er en bamse fra Robin Samse. Ja, det der Robin Samse bamse. Må vi lige se det igen? Happy face, happy face, total happy face. Så børnene med, og det er Haderslev søndag eller den 23. i Varde. Og du kan altså få lov til måske at vinde noget af alt det her. Eller måske popcorn, slåsejs, eller måske er der en anden ting. Candyfloss måske. Ja, skøn da, søndag. Vi ses. Ikke også? Ja, hej hej.